alle sammen. Jeg hedder Kalle. Jeg hedder Kalle. Kalle Stenergaard Kostendig. Bare kald mig Kalle K. Nu skal vi tale om, hvad der vil ske, hvis der faldt en brændende komet ned på jorden. Det er sådan, at der vil jo komme meget ild, ikke? Og så vil der komme. Så vil der sikkert også, så var der mange, der døde. Og når ilden var holdt op, var der ikke nogen tilbage. Og så var kometen ret i stykker, og var et kæmpe krater. Jorden ville blive helt hjemmesøgt. Og blive helt grå og ødelagt efter tiden. Se, hvad der kunne ske med menneskerne. Nå, det er en talevideo, som i forkurs. Jeg sagde i forkurs, fordi i går, der var ham her, der filmede det her. Han var faldet ned af en klippe og brækket marken. Så nu kommer det her til os. Nu viser jeg dig, hvordan meteoren går. Sådan der. Farvel. Far, må jeg se video?